Aarhus Junior Sejle! Aarhus Junior Sejle! Aarhus Junior Sejle! Jakob Lynge, 4-0 sejr over DGL i dag. Fornøjelse. Hvordan oplever du kampen? Jamen jeg ser jo, at vi kommer sådan lidt sløv fra start, men der går ikke meget mere end 5 minutter, og så træder Aarhus Juniors fantastiske kræfter ind, både på fysikken, men selvfølgelig også på konditionen. Derudover så har vi fantastisk hurtige kanter, som forstår i scene til mig. Hvor det er, at jeg så langt om længe også kan få lov til at få lidt bold op i angrebet. Så det er en holdindsats i dag. Det er helt perfekt. Og første mål for din side i dag i den orange juniorstrøje. Hvordan føles det endelig at være kommet i gang? Jamen det er jo altså... Nu har jeg jo spillet i diverse klubber førhen, og så at de har sprunget transferbudgettet for at købe mig ind, så er det jo dejligt at kunne levere noget tilbage til klubben. Så helt professionelt set, der er det jo rart, at man kan imødekomme de her forventninger, som der har været fra den store transfer, der har været selvfølgelig, og derudover så helt personligt, så er det jo også helt fantastisk at endelig at få lov til at score i den orange trøje. Det er i orden. Tak for det, Jakob Lynge. Tillykke med sejren. Jo tak. Tusind tak.